ofte er det jo sådan, at den mest enkle løsning faktisk også kan være den bedste. Og det her, det er en meget enkel løsning på at finde ud af, om det du har på grillen, det er så færdigt. Det her er Grill & Go's transportable stegetermometer, og det har jeg brugt en del, og ikke kun til kød, for du kan faktisk også måle for eksempel, hvor varmt badevandet er. Men det er bare super enkelt at bruge. Du kan kalibrere det i en lille skål med isvand, så du er sikker på, at det bliver helt præcist. Og så er det altså bare, når det der er på grillen, det ser ud som om det er ved at være færdigt. Så tager du så lige og folder den der ud, og så sætter i. Nu har jeg sådan en kalvekulotte liggende her, og den ser jo ud som om, den er fuldstændig klar. Ja. Den skal altså lige have noget mere, det skal være 65 grader, og nu er den lige et par 40. Og så bliver du nødt til at blive siddende, og så har det lille stegetermometer jo en ekstra funktion, fordi der er en oplukker. Så når du skal sidde her alligevel, ikke, så kan du lige så godt tage dig en øl.